Når du skal udskrive dine fotos, dine digitale fotos, for eksempel fra Picasa, så kan du gøre det på flere måder. Men primært så skal du selvfølgelig markere de fotos, du gerne vil udskrive. Jeg er her hoppet til en mappe med nogle billeder af Lille Balder her, som det fremgår af min mappeoversigt herude, op under det overordnede punkt Mapper. Og jeg er enkelt venstre nu for at markere et af de fotos, jeg vil udskrive. Lad os antage, at jeg har indsat et A4 fotopapir i min printer, og jeg derfor ønsker at udskrive fire billeder på A4 fotopapiret. Jeg holder nu kontroltasten nede på tastaturet, og enkel venstre musiklikker på de fotos, jeg ønsker at udprinte. Jeg forsøger så at finde nogen, der er i nogenlunde samme format, jeg kan se. Det kunne godt gå hen og blive et problem her, hvor der er to ligesom på høje format og tre, der ligger ned. Men jeg markerer altså de her fotos, jeg ønsker at udprinte. Jeg holder kontroltasten nede og enkelt venstre musiklikker. Nu er det et spørgsmål om at enten at gå ned her i bunden af skærmen i programvinduet og klikke på knappen Udskriv og enkelt venstre musiklikke. Og nu kan jeg så se, at de valgte fotografier de bliver indsat på to sider. Det vil sige, at jeg skal bruge to fotopapir A4 størrelse for at kunne udprinte de fire valgte billeder af Balder i det her tilfælde. Du kan se, hvilke formater, hvilke tilgængelige udskriftslayout, som du har tilgængelige i Picasa, ved at kigge øverst til venstre i skærmbilledet. Og her fremgår det, at jeg i øjeblikket har udskriftslayoutet 9x13 cm, 13x18, og hvis du holder musen hen over et af de her udskriftsformater, så kommer der også en lille hjælpetekst nedenunder, så du kan læse. Her står så udskriv billeder i standardstørrelse 9x13 cm. Ni gange 13 cm, det giver dig normalt under normale omstændigheder mulighed for, som sagt tidligere, at udskrive fire digitale fotos på et A4 fotopapir. Jeg klikker på det valgte format her, 9x13, og de fire valgte fotografier er nu indsat på en A4. Nu vil det være et spørgsmål om at enten at gå ned og klikke udskriv, hvis jeg var tilfreds med det her, og var klar til at udprinte. Men du kan også alternativt gå ind og klikke her på nogle af de forskellige knapper og indstillinger, der er her. Tilpas til hele sider. Og så kommer der hjælpetekst ned under, hvor der står bevar billedernes oprindelige dimensioner. For forsøgets skyld, så enkelt venstre musiklikker her. Og du kan se, så bliver de fire valgte fotos, de bliver sat ned til den repræsentative størrelse, som de rent faktisk har i forhold til, hvor store de fire indsatte fotos de er. Du kan også vælge at klikke på beskær billeder, så de passer til de valgte udskriftsdimensioner. Jeg enkelt venstre musiklikker. Og nu sker der altså en beskæring af de fire udvalgte fotos. Så er der en knap her med indstillinger for kant og tekst. Jeg enkelt venstre musiklikker. Nu kommer der så et dialogvindue her, med, der hedder yderligere udskriftsmuligheder, hvor du henholdsvis kan sætte på kant. Jeg trækker lige skærmbilledet lidt til venstre her, så du kan se det på fotoet. Jeg enkelt venstre musiklikker her og trækker i skyderen. Og så kan du så se, at der gerne skulle komme en kant. Det er lige et spørgsmål om at gå op og vælge en kantfarve her i cirklen her, hvor pipetten den vises. Jeg enkelt venstre musiklikker, og nu kommer der efterfølgende en farvepalet, som jeg kan gå ned og klikke på, og dermed anvende den kantfarve, som jeg ønsker. Jeg ønsker at anvende en blå kantfarve. Jeg enkelt venstre musiklikker. Og du kan også vælge at få vist billedtekst, det vil sige, at der bliver udprintet en billedtekst her under billedet, som jeg har krydset af her. Du kan også vælge, at billedteksten skal være over billedet, og det samme princip som med kantfarve, der kan du under tekstfarve enkelt venstre musiklikke i cirklen her, der vises en pipette, du enkelt venstre musiklikker, og farvepaletten den foldes ud.
Og nu kan du så efterfølgende indstille den tekstfarve, som du ønsker, der skal anvendes. Jeg klikker på den sorte her. Du må godt være tydelig. Endelig kunne du også her gå ned og vælge filnavn, altså i stedet for at du får printet billedteksten, at du får vist filnavnet. Du kan også få vist EXIF-oplysninger, altså en række tekniske data om de fire forskellige om dit digitale fotografi. Du kan også vælge ingen tekst. Og endelig kan du også vælge muligheden for at sige ombryd tekst. Jeg klikker her på knappen OK. Først nu kan jeg se, at den valgte kandfarve, den bliver altså rimelig kraftig og lidt for kraftig til min smag. Så jeg går lige ind og klikker igen på knappen her, indstillinger for kant og tekst. Sådan, og trækker vinduet lidt her til venstre ved at holde fast i den blå linje herop. Hold venstre mustast nede og træk. Og nu trækker jeg i skyderen her, jeg holder venstre mustast nede og trækker lidt skyderen ud af her. Og klikker på anvend. Nu kan jeg se, mens jeg sidder og regulerer her, hvor bred kanten på de digitale fotografier de bliver. Jeg trækker den en anelse mere til venstre og klikker igen på knappen anvend. Sådan. Nu er det en mere diskret farvet ramme, jeg har fået om mine fire digitale fotografier. Jeg klikker her på knappen OK. Og nu vil det så være et spørgsmål om at gå ned og klikke på enkelt venstre musklik på knappen Udskriv i det nederste højre hjørne af skærmvinduet. Jeg siger i det her tilfælde lige annullere. Og lige en kommentar omkring det med at udprinte dine digitale fotos. Du skal selvfølgelig sørge for, at når du udprinter dine digitale fotos, at det så sker på et ordentligt fotopapir og ikke bare på en almindelig tavlig A4. Det vil simpelthen være spild af ressourcer, og den meget printerblæk vil simpelthen gøre papiret sådan, hvad skal man sige, udsat for slitage. Så anvend altid noget fotopapir, når du udprinter dine digitale fotos. Hvis ikke du var tilfreds eller ikke ligesom havde udskriftindstillingen 9x13 cm i vinduet her, udskriftlayout, så kunne du få det ved at gå ind under indstillinger. Og det vil jeg lige demonstrere. Så jeg siger lige annullér her. Og nu kommer jeg tilbage til biblioteksvisningen i Picasa. Du kan indstille printer de tilgængelige layoutstørrelser for dine udprintninger i Picasa ved at gå op i menuen øverst i vinduet herop under værktøjer. Her skal du enkelt venstre musklik, og nu udfoldes under menuen her. Og her i undermenuen skal du så gå ind og klikke på knappen Indstillinger. Nu kommer fanebladet eller vinduet. Indstillinger, hvor der er en række faneblade. Og under de her faneblade, der vises her, så kan du under fanebladet Udskrivning, enkelt venstre musiklik i fanebladet Udskrivning. Og her kan du så gå ind og vælge de tilgængelige udskriftsstørrelser, som du skal have til rådighed, når du anvender og udskriver med Picasa. Enkelt venstre musiklik i et af de fem fold ud punkter her i den sorte trekant, der peger nedad. Og her kan du så se de forskellige tilgængelige udskriftsstørrelser, der er i Picasa. For eksempel CD-kobberstørrelse, pas, kontaktark. Og et kontaktark, det er det, som du måske kender fra tidligere, hvor man gik ned og fik fremkaldt sine fotografier hos fotohandleren. Der var som regel en side forrest i de fremkaldte fotografier, der viste en lille miniature af alle de billeder, der var blevet fremkaldt. Det kalder man også for et kontaktark. Du kan udskrive billeder i passtørrelser, CD-coverstørrelser, 20x25, ja, det er meget tæt på en A4, og i de øvrige viste formater. Som lille kuriosum kan du også få vælge udskriftsformatet, udskriftsstørrelsen, tegnebogsformat. Og her kan du også under de her punkter, der vises her eksempler, vis eksempler af høj kvalitet. Jamen det tager til gengæld lidt mere tid, når de skal vises i høj kvalitet. Du kan vælge printerkvalitet, om den skal være kompatibel, altså en halv bedre opløsning, altså vi snakker i visningen herom, eller om det skal være en høj kvalitet. Endelig kan du udskrive en resampler kvalitet og vælge generelt, altså en Dancross 3,
metode, der anvendes, eller ekstra skarp Landcross 8. Jeg er tilfreds med de indstillinger, jeg har her, så jeg klikker på OK. En hurtig måde at komme til printfunktionen i Picasa på, det er ved at taste. En hurtig metode, du kan komme til at udprinte dine digitale fotos på med Picasa eller andre programmer for den sags skyld, det er ved at benytte tastekombinationen. Du holder kontroltasten nede og trykker en enkelt gang på bogstavet P for print. Så kommer du direkte til udskriftslayout-visningen i Picasa. Så det var altså tastaturgenvejen, kontrol, hold kontroltasten nede og tast en enkelt gang på bogstavet P for print. Jeg siger lige annullér igen.